allerførst, når du skal lave en Counter-Strike server, går du på internet. Og så går du ind på www.gameservers.com. Og så går du ind i den her Counter-Strike source as low as. Og så går du ind her og bestemmer, hvor mange du vil lave, eller hvor mange der kan være i serveren. Og om det skal være en public eller en private. Private, det er til PCV-server, og ja, der skal være kode på hele tiden, og det er ikke bare en, man spiller på. Og public, der kan alle komme ind, og man kan også spille PCV på dem. Og så går du ind i order. Og så her, så kan du bestemme, hvilken spil du vil have det i. Så ser vi Counter-Strike source og public ikke player, ja. Og så players 16, det der, ikke? Så skal du sige, du kan ikke sige Danmark, men du kan sige England, den er der så ikke. No voice, det skal jeg bare stå på. Og det skal der også bare stå på. Og så skal du bare skrive, hvad du hedder, din adresse, din efternavn, og byen, og postnummer, og stad, det er der så ikke helt noget med, ikke? Og e-mail, og land. Så skal du gå helt op, bare gå helt op i starten, og så bare gå lidt ned. Og så er Danmark her. E-mail, og så hvad du vil bruge, og så videre. Så